måske nok en melodi, som er semital. M-A-Y-D-A-Y. Mayday. Mayday. M-A-Y-D-A-Y. Mayday. Save our souls. God aften. En konkurrence om uartigheder. God aften. Op og rundt, klar og vand. Det her, det er dødsens alvorligt. Træk jer i min tisse, mand. Det er klart. Sådan er det. Den er slim med den er slaske. Festligt. Vi kan ikke forbyde folk at gå på toilettet. Den har alle piger vasket. Fornuftigt. Det er vel første gang. Den har grædet til sute på. Det kunne jeg selvfølgelig bedre. Nej, det er noget, der ikke er rart. Og nu er den blevet blå. M-A-U-D-A-U. Mayday. Mayday. M-A-U-D-A-U. Mayday. Mayday. M-A-U-D-A-U. Mayday. Save our souls. Jeg mener, Danmark står alt for svagt. Jeg mente det, jeg sagde. Jeg er afgjort militaristisk. Det synes vi er fornuftigt. Jeg er afgjort militaristisk. Så er det altså det, jeg er. Hvad er det for et menneske? Jeg ønsker noget mere. Hvad er det for en værdi? Jeg ønsker noget mere. Hvad er det for et menneske? Jeg ønsker noget mere. Hvad er det for en værdi? Det går den rigtige vej. Ja, det går. Nu manipulerer du igen. Ikke en døgn. Det er jo faktisk ærligt. Men det er sgu helt andre boller, der skal på soppen. Ja, det er det nok. Det er det nok. Ja, det er... Nej, jeg er med. Hvad helvede var det? Jeg måler jer lov at retlede. Der har jeg nok. Ja, men det er blot en talefejl. Men all right. Og nok taler jeg hurtigt, men ikke så hurtigt som 3. M-A-U-D-A-U. Mayday. Mayday. M-A-U-D-A-U. Mayday. Mayday. M-A-U-D-A-U. Mayday. Save our souls. Fuck you. Min kone blev afsløret. En sær fornemmelse. Men så er der straks 10 nye. Jeg vil godt afsløre mine egne ønsker. Niels Helving. Det er lidt flot. Niels Helving. En sær fornemmelse. Altså, det har ikke spor med det der at gøre. Mit navn er Niels Helving Pikersen. Jeg er nødt ind i noget, jeg har ikke været ud som før her. Niels Helving. Jeg synes, det var dejligt. Fantastisk. For det er dejligt at få noget andet indimellem. Det er meget let at have det hele i munden, Pia. Afgnidning. Orgie. Afgnidning. Det er en stor. Jeg har Jacobsens valgkanin. Britt Bjerregaard og Orgie. Jeg har så mange ting, jeg skal klare. Britt Bjerregaard og Orgie. Den er deres hår. Det er meget stor. Danmarks næststørste. De er næsten græd. Jeg synes, det var dejligt. Fantastisk. Orgie. Jeg vil gerne op. Orgie. Jeg vil gerne op. Stereo-lyden er jo en gave til alle os musikelskere.